Mit navn er Esben Bistrup. Jeg er 29 år og har været frivillig i Røde Kors i cirka et halvt års tid. Mange af de her drenge her, der spiller, de kommer fra vidt forskellige lande. Projektet det har sådan set bare været nogle frivillige, der har haft idéen om, at vi skulle spille noget fodbold herude med asylansøgerne, og så er det ligesom langsomt vokset til at blive større, og så fik vi ideen til, at vi skulle selvfølgelig tilmelde holdet til en turnering. Vi glæder os som sagt meget til at komme i gang med de her kampe, og der har det selvfølgelig været rigtig fedt, at vi har fået noget støtte fra blandt andet Bettingexpert og Hummel. Okay.